Så er det ved at være nytårsaften, og det vil jeg gerne lige fejre. Så jeg har købt en lille bordpumpe. Den her, som jeg havde tænkt mig at lige dele med jer. Så den stiller vi lige her. Er det bare. Godt nytår. Jeg er godt på, at jeg siger.